Velkommen til Nordkystens Dyrehospital, hvor vi sætter tryghed og nærvær for dig og dit dyr meget højt. I vores store og flotte lokaler kan du og dit kæledyr altid føle sig velkommen. Vi har mere end 600 kvadratmeter lokaler, hvoraf halvdelen er vores flotte asiatisk inspirerede petshop og reception med separate venteværelser for hunde og katte. Den anden halvdel er vores moderne klinik med separate operations-, tand-, røntgen- og laboratoriefaciliteter. I vores petshop har vi et meget stort udvalg af kvalitetsfoder til både sunde hunde og katte, men også specielt foder til syge dyr. Du bliver mødt i vores flotte reception af vores personale, som altid er klar til at betjene dig. Vores reception er meget asiatisk inspireret med en flot buddhistisk vandfald, som sammen med den rolige meditationsmusik giver en god og afslappet stemning. Udover foder har vi også mange andre hunde- og katteprodukter, såsom foderskåle, liner, halsbånd, legetøj, ja alt muligt, men kun kvalitetsvarer. Her ser vi Linda, vores butiksansvarlige, præsentere en meget anderledes foderskål til hunde og katte. Du er altid velkommen i vores petshop på Nordkystens Dyrehospital. I den ene ende af vores flotte petshop har vi venteværelser for hunde. Her kan man i ro og mag sidde og nyde en kop kaffe eller te, mens man kigger på vores tv med kæledyrsnyheder og tilbud. Der er 3 konsultationer, en for hunde, en for katte og en for alle andre mindre kæledyr. Vores oplevelse er, at det er meget mindre stressende for dyrene, hvis der kun er duften fra deres egen art i rummet. I vores konsultationsrum foregår den almindelige undersøgelse af dyrene, både de almindelige sundhedseftersyn, men også den første undersøgelse i forbindelse med sygdom. Venteværelset for katte ligger i den anden ende af petshoppen, og også her kan man tage sig en kop kaffe eller te, mens man venter. Overalt er der rigtig levende planter, og der er beroende meditationsmusik i baggrunden, således at både dyr og mennesker kan slappe af. Selve konsultationslokalet er behageligt og praktisk indrettet, og også her foregår den indledende undersøgelse. I legerummet, som ligger i den ene ende af petshoppen, kan børnene lege og hygge sig, hvis det bliver for kedeligt for dem at høre på de voksne. Siden sommeren 2014 har Anja været selvstændig hundefrisør og trimmer i vores lokaler. Hun har den store eksamen inden for sit fag, hvor hun har gennemgået en 3-årig uddannelse hos en hundefrisør, som afsluttes med flere eksamener. Derefter havde hun sin egen salon i Gentofte, før hun startede hos os. Hun tilbyder klipning, trimning, vask og alt pelspleje på hunde af alle racer. Du kan læse mere på vores hjemmeside, hvor du også kan finde hendes kontaktoplysninger. I vores mindelund kan du altid sætte en lille sten eller et skilt med dit dyrs navn, hvis du vil mindes det efter døden. Mange dyreejere, også børn, har ofte et behov for at mindes deres kæledyr efter døden. I vores mindelund har man mulighed for at minde sit dyr, især hvis man ikke derhjemme har mulighed for at sætte et mindesmærke. Der er også mulighed for at tænde et lille lys for at minde sit dyr. I vores samtalerum mødes vi, når du skal hente dit dyr efter indlæggelse. Her sidder vi i ro og mag med en kop kaffe eller te og gennemgår i detaljer, hvad der er sket med dit dyr i løbet af dagen. Og når du har fået alt at vide, så kommer den store gensynsglæde. Her er det en lille Berner Sennenvalp, som møder sin ejer igen, og med en af vores charmeklude på. Desværre er der også et tidspunkt, hvor man må sige farvel til sit dyr. I dette rum kan man tage en værdig og rolig afsked med sit kæledyr i hjemlige omgivelser, hvor I sidder med jeres dyr i sofaen, mens den sover ind. Vores forberedelsesrum ligger midt i vores klinikdel, og her foregår al udtagelse af prøver samt bedøvelse og forberedelse til operationer. De forskellige blod-, urin- og vævsprøver kommer derefter over i vores laboratorium. Her er der vist, hvordan man udtager en blodprøve fra en hund. Og her er en hund ved at blive gjort klar til operation. I vores meget moderne laboratorium kan vi lave langt de fleste blod-, urin- og afføringsprøver på meget kort tid, således at dit dyr kan få en hurtig og effektiv diagnose og dermed også behandling. Vi kan også lave celleprøver på knuder og andet væv,
og ved mere komplicerede tests samarbejder vi med det største og bedste laboratorium i Tyskland, hvor vi også meget hurtigt får svar fra. Her ser vi vores veterinærsygeplejerske elev Alexander foretage nogle blodanalyser på vores meget avancerede laboratoriemaskiner. Alt arbejde og registrering af resultater foregår elektronisk, som vi kan se her på skærmen. Vi har en meget moderne operationsstue med 2 operationslejre, og vi har stor ekspertise i langt de fleste typer operationer. Således foretager vi mange almindelige operationer, som f.eks. sterilisationer og kastrationer, hvor vores dyrlæge Mogens Hansen gennem sit arbejde med gadehunde i både Indien og Thailand har foretaget tusindvis af disse operationer, og dermed foretager disse operationer gennem meget små operationshuller til gavn for dyrene. Men også meget avancerede operationer, som f.eks. for diskusprolaps og hjertesygdomme, knoglebrud og avancerede ledoperationer foretager vi i disse lokaler. Under operationen bliver dyret hele tiden monitoreret og overvåget af en sygeplejerske, og der er fuldstændig sterilitet omkring operationen, hvilket man kan se her på optagelsen. Vi har fuldt direkte digitalt udstyr i vores røntgenrum, således at vi har billederne på vores skærm ca. 4 sekunder efter, at de er taget. Dette betyder, at dyrene skal være meget kort tid på røntgenbordet og dermed kort tid i bedøvelse. Og på vores computerskærm kan vi foretage alle mulige ting med billederne, således at vi hurtigt og effektivt kan stille diagnoserne. Her ser vi dyrlæge Mogens Hansen undersøge nogle røntgenbilleder af halsen på en hund. Vores indlagte dyr har det godt. Kattene har hver 2 rum med hul imellem, således at de har et rum til at sove og spise i, og et rum med kattebakke. Hundene har dejlige rum med gulvarme, kurv og glasdør, således at de frit kan kigge ud. I vores moderne tandrum har vi det nyeste udstyr, således at vi kan udføre alle de nødvendige og normale tandbehandlinger på sikker og forsvarlig vis. Her er det en hund, som får foretaget en tandrensning med ultralyd. Bag ved vores dejlige hospital har vi et stort område, som ligger lige op til skoven. Dette indhegnede område bruger vi, når vi har arrangementer, udendørsarrangementer, samt til hvalpetræning og almindelig træning. Her ser vi den lille Berner Sennenhund, som gerne vil lege og som gerne vil løbe frit rundt. Tak fordi I har set med. I har nu set vores faciliteter på skærmen, men hvis I vil se dem i virkeligheden, er I altid velkomne på Fabriksvej 10 i Helsingør.